Det er blevet den 20. december. Martin Vingård, godt at se dig. Jo, tak. FC København fra 9 til 13. Jeps. Hvordan har dit fodboldår været? Det har været lidt op og ned. Jeg har haft 2,5 år i Tampa Bay Rowdies i Florida, og har nydt det rigtig meget. Vores sæson, den gik ikke, som vi håbede på, men det var, hvad der sker en gang imellem. Vi nåede ikke det playoff, som vi skulle. Men jeg har spillet en masse, trænet en masse og vundet en del kampe, men desværre ikke nok til at nå vores playoff og vores målsætning, så lidt op og ned. Og hvad så nu for dig? Ja, det må tiden vise. Nu er jeg i hvert fald lige i første omgang herude og besøge nogle gamle venner og kollegaer, så det er dejligt, og det føles næsten som at være hjemme igen. Så det er skønt, og så nu skal jeg jo nyde december måned og julen og alle de her højtider, der kommer, og det er jo dejligt at være samlet med familien omkring det, og så må det ikke være fremtiden, den falder på plads inden så længe. Ja, det er jo meget god timing, kan man sige, at komme hjem til en hyggelig december. Hvordan bliver julen for dig? Jamen, vi har nogle faste traditioner, som en masse andre danske familier også har. Og, så vi kører, nu har vi lige noget tid her i storbyen København, og så kører vi hen over landet, og så rammer vi Fredericia og holder jul der den 24. Og så rammer jeg min familie den 25. Og holder jul der med mine forældre. Og ja, faktisk en helt stor familie, så vi pakker bilen, min kone og vores to børn, og så kører vi hen over bæltet. Ja, bælterne og hygge os. Det lyder klassisk dansk, det der. Det kan ikke være mere dansk. Det er altid dejligt at være hjemme. Og Martin, hvad ønsker du dig til jul? Nå, men så ønsker jeg mig selvfølgelig, at inden jeg er den 24. december, jamen, så har jeg fået min fremtid på plads for, hvad der så sker, når det er, vi rammer 1. januar 2019. Så det må være mit juleønske. Og så må jeg ikke, at jeg også kan ønske, at FC København står med mesterskabet i 2019, når det er, at det bliver fejret. Det lyder godt. Kan du have en forrygende jul, og held og lykke med fremtidsplanerne. Tusind tak.